Hej med jer. Jeg har savnet jer, men det har også været en dejlig påske. Og jeg håber også, at I har haft en dejlig påskeferie. I dag er det, som mange dage jo er, lidt en særlig dag. Vi skal nemlig øve os til at være klar til at synge med til dronningens fødselsdag på torsdag. Og hun bliver 80 år. Dronningen, hun bor jo på Amalienborg, København. Det ligger der. Og hvem, hvor Marie ligger? Det ligger helt over i den anden ende af landet. Det ligger nemlig der. Så vi skal synge så højt, så det kan høres herfra og derover til. Og det er heldigvis ikke så svært for mig, for jeg har hele Danmark lige bag ved mig. Og det er meget smart, fordi vi skal synge en sang, som hedder I Danmark er jeg født. Det har jeg hjemme. Og I kender godt ham, der har skrevet den. Og det er ikke sikkert, I helt ved det. Men han har også skrevet en masse eventyr. Han har for eksempel skrevet en, som hedder Snedronningen. Og den har dronning Margrethe faktisk været med til at lave kulisser og flotte kostymer til en forestilling. Så dronningen, jeg tror, hun er ret vild med H.C. Andersen, og hun kender alle hans eventyr. Og jeg tror måske, at det er en af grundene til, at vi skal synge den til hendes fødselsdag. I Danmark er jeg født. Og så kommer jeg sådan til at tænke, at jeg kan se jer alle sammen inde i mit hoved lige nu. Men den her, det er Ruminas yndlingssang. Lavers, det tror jeg ikke, de gør til hendes fødselsdag på torsdag. Men det er sådan en dejlig sekst. Du skal have øvet dig på til på torsdag, hvor vi alle sammen skal synge for dronningen. Vi skal synge. I dag er det dronningens fødselsdag. Vi skal synge den her. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Det skal vi synge. Papirsklip, den ved jeg også godt, hvad man har lavet. Kim Larsen. Og så skal vi synge Solen er så rød, mor. Som er sådan en rigtig fin børnesang. Godnatsang. Drømmesang. Men som faktisk måske også er en lille smule spooky. Vi skal have papirsklip.
smil. Ansigt, solskin og sødeste min. Livet er langt, lykken er kort. Særlig er den, at så giver det bort. Her er et af min bedste ven. Utallige klip går igen og igen. Det er aldrig færdigt eller fuld af motiv. Sort silhuet, den kvinde er i mit liv. Dronningen, hun bliver 80 år, og i torsdags, der var det 80 år siden, at Danmark blev besat. At vi fik at vide, at 2. verdenskrig, det var ikke bare noget, der havde med alle de andre at gøre, det var faktisk også noget, der havde noget med os at gøre. Og så var der 5 år, hvor vi ikke selv kunne bestemme. 5 år, prøv at tænk, nu har vi bare været herhjemme i en måned, ikke? Men der for 80 år siden, der var det 5 år, der startede, hvor man ikke bare kunne gøre, ligesom man plejede. Jeg tror, det er en af grundene til, at vi er rigtig, rigtig glade for dronning Margrethe. Margrethe, hun har altid haft sådan en helt særlig... jeg tror, hun har haft sådan en helt særlig plads i hjerterne ved rigtig mange af os. Og jeg tror, det startede helt fra dengang. Se, krigen var lige startet. Danmark var lige blevet besat. Og så kom der den her lille prinsesse, som skabte smil og glæde i en tid, hvor man bare synes, at rigtig meget var rigtig svært. Og nu skaber hun på en måde smil og glæde igen, fordi hun bliver 80 år lige midt i al den her tid, som vi synes er så mærkelig. Ja, vi skal synge Solen er så rød, mor. Da jeg var 10 år, tror jeg, der var jeg på ferie med min moster Ellen, og det var min fætter Jakob også, vi var lige gamle.
Og så skulle vi til Vejle, fordi dronning Margrethe, hun kom. Det er mange år siden. Det er over 30 år siden. Og jeg kan bare huske, at min fætter Jakob, han så dronning Margrethe. Vi var heldigvis lidt på afstand, så hun ikke kunne høre, hvad vi sagde. Fordi så kiggede han på hende og sagde, er det dronningen? Hun er ikke engang særlig pæn. Og det kan godt være, at man tror, at fra eventyr og sådan noget, at så skal prinsesser og dronninger altid være så smukke. Men ved hvad? Jeg synes, at nogle gange så bliver vi mindet om, og det er rigtig godt, at det sidder jo ikke udenpå, alt det der pæne og smukke. Det sidder inde i os. Og vores dronning Margrethe, hun har simpelthen så mange kloge og gode ting på hjertet. Så hende kan vi roligt synge rigtig højt for på torsdag, når hun bliver 80 år. Vi skal synge de her tre sange, og så skal vi også synge I dag er det dronningens fødselsdag. Den tror jeg, I kan så godt, så den behøver vi ikke øve nu. Og ellers så glæder jeg mig bare stadigvæk helt vildt, til vi ses igen. Men altså, det er rigtigt nok. Jeg kan godt se jer, når jeg lukker øjnene. Så er I der lige alle sammen. God dag.